Jeg hedder Gitte Kondrup, jeg er formand for børne- og ungeudvalget. Og jeg hedder Kari Jørgensen, og jeg er skoleleder for Helsingør Skole. Jamen, det er faktisk sådan, at vi har fået lavet et nyt logo til Helsingør Skole. Det viser, at man springer ud fra en kraft. Altså, vi er en fælles skole, men der er plads til forskellighed, og der er plads til, at vi udvikler os i forskellige retninger. Meget mere spændende, og vi får nok mere ud af skoledagen. Vi starter med et fællesskab med plads til forskelligheder. Ja, og så er der et nyt logo. Ja, det er rigtig flot og kreativt. Et kraftfuldt fællesskab med plads til forskelligheder. Der er fokus på den enkelte. Sammen er vi stærke. Men det er respekt for fællesskabet. Mangfoldighed er en styrke. Det skal være spændende at lære nyt. Det må også godt være sjovt. Hvad jeg har hørt, at der også er lavet en skolesang. Har du hørt den? Jeg har ikke hørt den endnu. Nå, jeg tror, den kommer senere i dag. Jeg glæder mig til at høre den. Det gør jeg også. Hej, Løjse. Hej, Løjse.